De har aldrig haft et folketingsmedlem. Hvorfor skal de have et nu? Ved de, hvad det kræver? Og hvad vil de kæmpe for, hvis de bliver valgt ind? Det og meget mere får vi svar på i løbet af den næste halve time, hvor jeg har besøg af kandidaterne fra Demokraterne. Velkommen. Og kandidaterne, det er jer fra Venstre, Ane Lone Bagger, Niels Thomsen, Aviaja Karlshøj Poulsen og Michael Rosing. Velkommen til. Jeg kunne godt tænke mig til at starte med at høre, hvad har en resultatorienteret sportsmand, en kreativ arkitekt, en, hvad har jeg skrevet her, skal jeg lige se, en glædespredende naturelsker og en tryghedsskabende mor egentlig til fælles? Niels? Altså vores politiske målsætning, det er politisk selvstændighed for Grønland. Og det skal opnås gennem økonomisk selvbårenhed. Og en del af arbejdet for at nå så langt, det foregår nede ved Folketinget. En større del foregår i Inatsisartut-regi, men der er stadigvæk en masse sagsområder, som varetages i Folketingets regi. Og det er derfor, at det her valg er interessant. Aviaja, det er et meget fragmenteret, præsentationsprogram, I har skruet sammen. Det er meget individuelt. Er der overhovedet et fælles udgangspunkt for jer fire? Jamen altså, vores fælles udgangspunkt, det er jo at fremme Grønland. Som Niels lige har været inde på, så er Grønlands mål jo på sigt selvfølgelig at blive selvstændig, og det bakker vi jo op om som parti. Men vi, altså... Så ja, der er et fælles fragment, og det er at fremme Grønland. Michael Rosing, er der stor forskel på, hvem er jer, der kommer ind i Folketinget? Både ja og nej. Man skal jo hele tiden tænke på, at hvis man kigger på vores mærkesager individuelt, og på for eksempel nogle af de andre partiers mærkesager, så er der rigtig mange af dem, der går igen. Så de ting, I ser på, på præsentationsvideoerne, det er meget af det, som vi vil gøre ud over vores mærkesager. Jeg vil sige, at... undskyld, nu glemte jeg, hvad spørgsmålet gik ud på. Det var, om der er stor forskel på, hvad der vil ske i Folketinget, alt efter hvem er der bliver valgt ind? Både ja og nej. Vores kernesager, vores kernefokus er selvfølgelig Grønlands interesser. Derudover så har vi hver især vores interesseområder, som ligesom er de ting, som man lægger ud over, standardarbejdet, som enhver Grønlands folketingspolitiker selvfølgelig tager sig af. Ane Lone Bagger, I har heller ikke et oplagt samarbejde med nogle politiske partier i Folketinget. I har engang haft et samarbejde med de konservative, det er bakket ud af. Hvorfor har I ikke det? Jamen, erfaringsmæssigt har vi haft samarbejde med konservative, men dem har vi så droppet, fordi erfaringerne viser også, at det afgør nogle Grønland eller spørgsmål relaterende omkring Grønland, for eksempel uden at spørge os til råds eller lige konferere om det så er i orden, hvad vi synes. Så derfor har vi tilladt os at stille os helt frit, og så... Ja, stille jer helt frit. Hvorfor er det vigtigt for jer, Niels? Vi vil til hver en tid søge den bedste aftale for Grønland. Vi vil ikke på forhånd deponere vores stemme til enten et parti, en blok eller en gruppe i Danmark. Vi arbejder for den grønlandske befolkning. Vi bliver ikke valgt for at varetage nogle interne danske anliggender. Og vi mener, at hvis vi står frit, så vil vi til hver en tid kunne søge den bedste aftale til gavn for Grønlands videre udvikling. Aviaja, vil det ikke gøre, at bliver det ikke sådan hvis I kommer ind en af jer, sådan et løsgående missil i Folketinget, som ingen rigtig ved, hvor man har hverken vælgere, partierne eller politikerne i Danmark? Nej, det synes jeg ikke. Altså, som Niels ganske rigtigt er inde på, altså, så synes jeg snart, det er noget underligt noget, at vi på forhånd for Grønland skal melde ud, hvordan vi vil blande os i dansk indrigsanliggende, nemlig fordeling af deres mandater mellem rød og blå blok. At man på forhånd, altså det kan vi jo også se, at man i Danmark ikke følger ret meget med i valget i Grønland. Man tager mere eller mindre mandaterne for givet, fordi man ved, hvor de står. Og det synes jeg er underligt, og også i forhold til de færøske, for jeg synes, det skal være sådan, hver gang der har været folketingsvalg i Danmark, og man sætter sig ned og danner regering og danner et nyt grundlag, så skal man finde ud af, hvor man placerer de grønlandske og færøske folketingsmandater, og hvad de har lyst til at arbejde for, og hvor deres land står på det tidspunkt i forhold til interesseområder, hvad der er vigtigt for dem. Michael, det kan jo lyde lidt som om, at jeres
sjæl altid er til salg til højstbydende i Grønlands navn, vil jeg mærke? Det kan man godt sige. Er det sådan, det skal forstås? Det skal forstås på den måde, at vi er et socialliberalt parti. Det vil sige, at vi er et midterparti, som godt kan svinge lidt til højre og lidt til venstre. Men vores hjertesag er Grønland. Det vil sige, at fordi at det grønlandske folketingsmandat er et kredsmandat, vi har sådan en længere historie om, at vi egentlig ikke bruger som kredsmandater, men fordi det er et kredsmandat, så må vi spille på den bane, vi har valgt at stille op på. Og det er som et kredsmandat. Og derfor så viger vores politiske ideologi i baggrunden i forhold til at kæmpe Grønlands sag, når det gælder folketingsarbejde. Men er det ikke lidt utroværdigt, det kan melde klar ud i forhold til både vælgerne heroppe og måske vælgerne andre steder, hvor det er, I cirka står og placerer jer, Anne Lone? Nej, det gør det nemlig ikke. Vores mandat går til Grønland. Det går til det grønlandske vælgere. Det går ikke til det ene blok eller det andet blok, eller til en bestemt gruppe. Vi indførte selvstyre i 2009, og det stiller os politikere på den hjemlige bane eller i Folketinget nogle krav til at have en, hvad skal man kalde det, at vi indfører selvstændighed, når den tid kommer, med ordentlige rammer for alle borgere i Grønland. Derfor går vores mandat til Grønland. Valget i Danmark ser ud til lige nu at blive meget tæt. Det er ganske få ting, der adskiller det. I har som det eneste parti ikke meldt ud, hvilken blok i sådan cirka, altså sådan rød eller blå blok, jeres stemme går til. Hvis din stemme bliver afgørende for, hvem der bliver statsminister i Danmark, hvem vil du så pege på? Som vi siger, vi vil ikke på forhånd pege på enten Helle eller Lars. For os der er det underordnet, om det er Helle eller Lars, der styrer Danmark. Det vigtige for os, det er, hvem vil give os den bedste aftale til gavn for folk her i landet i dag. For mig der er det underordnet, om Helle eller Lars laver forskellige politiske ordninger ned i Danmark. Men har du så et eller andet konkret, du vil sætte dig ned og sige, jeg vil have det og det for at pege på dig? Vi går selvfølgelig til valg på en række politiske mærkesager, som vi vil arbejde for. Vi har nogle krav, som vi vil stille. Det er blandt andet, at vi vil have en plads i udenrigspolitisk nævn. Så vil vi også have lavet en uvildig ekspertanalyse af tilstanden af de sagsområder, vi i fremtiden kan hjemtage. Men selvfølgelig, vi har også nogle andre mærkesager, som jeg håber, vi kommer igennem under den her transmission, som vi også vil stille krav om. Det kommer vi til, det lover jeg. Hvorfor er DNAG, den nordatlantiske gruppe, så dårligt et udgangspunkt, er jeg? Jeg siger heller ikke, det er et dårligt udgangspunkt, men problemet med den nordatlantiske gruppe er, at de har jo også stillet sig partisk. De står jo og peger på rød blok og samarbejder med rød blok, og det mener vi binder dem i forhold til mulige samarbejds, altså i forhold til givne situationer, hvor man har lyst til at indgå samarbejde, og hvor der kunne opstå en situation, hvor man kunne fremme Grønlands interesser eller få forhandlet noget hjem, så ved man lige nu på forhånd, hvor den nordatlantiske gruppe står. Og det kan vi ikke, det vil vi ikke på nuværende tidspunkt sige, vi vil bakke op om. Hvor langt vil du blande dig i dansk indenrigspolitik? Længere end man traditionelt har gjort i Grønland. Ja. Traditionelt siger man i Grønland, at hvad der foregår i Danmark, det må de sådan set selv om. Hvis det gælder om direkte at forhandle ting hjem til Grønland, så vil jeg blande mig meget langt. Men der er også en masse sagsområder, som traditionelt bliver anset for ting, hvor vi ikke rigtig blander os. For eksempel så var jeg noget forarvet over hele den her diskussion omkring halalslagtning, som var for, jeg kan ikke huske, et stykke tid siden. Der mener jeg helt klart, at den grønlandske folketingspolitiker er nødt til at gå ind og stille spørgsmålstegn med den tankegang, at man skal forbyde andre kulturer og slagte på deres måde. Fordi den tankegang, den ender med at påvirke os, fordi vi slagter også andre dyr, end de andre gør. Vi gør det også på andre måder, end de gør. Og derfor skal den slags ting standses i opløbet. Og der skulle vores folketingspolitikere have været vågne og været med. Vil du også blande dig i alt dansk indrigspolitik? Det vil jeg gøre i høj grad, men til en vis grænse. Jeg vil ikke blande mig i danske anliggender, som ikke har påvirket eller som ikke har en betydning for os i Grønland eller grønlændere i Danmark. Der er jo til sager, som vores folketingsmedlemmer burde have blandet sig i, men som de ikke har gjort. Sager om indvandring, andre etiske spørgsmål,
de krige, Danmark har engageret sig i, og en række andre spørgsmål, som har en betydning for verdenssamfundets syn på Grønland og grønlændere. Der synes jeg, at vi har en forpligtelse til at vise Grønlands stemme klart det der. Der synes jeg, at vores hidtidige folketingsmedlemmer har forsømt deres opgave. Vil du også blande dig i det hele? Det hele. Jeg vil blande mig i de sager, hvor det vedrører Grønland på en eller anden måde. Ja. For eksempel Niels sagde noget om, at de folketingsmedlemmer, vi har haft, det har ikke gjort deres arbejde godt nok. I 2004 var der noget om tolkesagen, som man egentlig, Niels og Juliane egentlig fik ordnet på. Det skulle man have taget i opløbet. Vi skal også lide dig med, Aya. Hvor langt vil du gå? Jamen, jeg mener selvfølgelig heller ikke, at der skal være en grænse, og det skal være situationsbestemt. Man skal ikke blande sig i ren dansk indrigspolitik, det er helt enig i. Men der er masser af sager, som måske handler mere om etik og det større spektre, hvor at Grønland bliver trukket ind i den på den ene eller den anden måde. Der synes jeg godt, at vi kan tillade os at blande os. Vi har fået selvstyre nu, og der står i vores selvstyreslovs indledning, at vi skal være ligeværdige partnere med Danmark inden for rigsfællesskabet. Så derfor så synes jeg også, at vi skal vise det gennem vores folketingspolitik. Vi skal træde frem og markere os mere, og det signal synes jeg også, vi skal sende ved at begynde at fremtræde anderledes i forhold til de arbejdsopgaver, vi tør tage på os, og de dialoger, vi tør søge dernede i Folketinget. Jeg skal lige høre en gang til, inden vi kommer til jeres mærkesager, nemlig, altså, vil der ikke være en fordel i at læne sig op af et politisk parti i Danmark og få deres støtte og hjælp, og måske deres indflydelse til at få netop grønlandske sager igennem? Sådan kan man ikke anskue det. Det vil afhænge af, hvem man er som person eller parti, og så den måde, man arbejder på. Hvis man vil deponere sin stemme, og så give det pågældende parti frit spil, så vil man måske kunne få en aftale fra starten af, som vil resultere i nogle forbedringer for Grønland. Men fra demokraterne, der anskuer vi vores egen model som en bedre model til at kunne opnå nogle bedre aftaler og flere aftaler. Så vores model er bedre til at skabe nogle konkrete politiske resultater. Vil man ikke stå meget alene, hvis man står der med sit ene mandat og siger, hallo, hør mig? Nej, vi vil ikke stå mod os alene i et hjørne og så råbe op. Når stemmerne er talt op, og når puslespillet skal lægges, så søger vi det mest mulige indflydelse til gavn for hele Grønland. Lad os komme til jeres mærkesager, og det starter vi med et klip, der kommer herover. En af mine mærkesager er det videregående uddannelse i Danmark. Det er essentielt, at de grønlandske studerende, der vælger at rejse til Danmark for at tage sig en videregående uddannelse, bliver sikret de bedste rammer for at gennemføre og få en positiv oplevelse ud af det. Når jeg kommer i Folketinget, så vil jeg arbejde for de grønlandske studerendes rammer i Danmark. De studerende, det er også et hvad kan man sige, lidt et populært emne her i valgkampen. Hvorfor er det vigtigt for dig? Det er bestemt et populært emne her i valgkampen, og en af grundene til, at det er et vigtigt emne for mig, det er, fordi jeg har oplevet på egen krop, hvordan at det gang på gang bliver taget op til valg, og så bliver der ikke gjort noget ved det faktisk, så bliver der gjort det modsatte efter valget. Jeg var meget studenterpolitisk engageret for de grønlandske studerende, da jeg læste i Danmark, og der blev udarbejdet en ny uddannelsesstøttereform, dengang jeg var dernede, og det var et meget, meget sølle stykke arbejde, der forringede de grønlandske studerendes vilkår voldsomt. Og jeg mener, at der er mange ting, man kan gøre for at forbedre helt konkrete og ikke store tiltag, man kan gøre for at forbedre vilkårene for de grønlandske studerende ned, og det synes jeg, man skal gøre noget ved som noget af det første. Har ikke hørt fra dig? Nej. Det har de ikke. Jamen, det er fordi, at nu kører vi en meget kort og intens valgkamp, og jeg har haft et helt almindeligt job, før den her valgkamp startede, så jeg har jo selvfølgelig gjort mig mine tanker og dyrket mine politiske holdninger, men jeg har ikke lavet et kæmpe stykke fodarbejde endnu. Det vil jeg selvfølgelig gøre som noget af det første, for jeg vil engagere mig det her 100%, når jeg bliver valgt ind i Folketinget. Men hvordan ved du præcis, hvad er det for nogle problemstillinger, de står med? Jamen selvfølgelig, jeg mener, det allerførste, man skal gøre, det er at tage en dialog med de grønlandske studerende. Vi skal da høre det fra hestens egen mund, og hvad de selv har idéer. Men en af de ting, jeg kan nævne, det er jo, at det har været på tale førhen, at grønlandske studerende måske skal overgå til dansk SU, ligesom færingene gør.
Det er min umiddelbare vurdering. Nu er det jo et par år siden, ja, jeg forlod de her forhandlinger og kender helt ned i detaljen til det grønlandske SU-system for grønlandske studerende i Danmark. Men jeg vil sige, at det var en klar forbedring. Hvis de får lov at beholde deres hjemrejse og deres skattefradrag, så vil det være en klar forbedring, fordi den uddannelsesstøttereform, man fra Grønlands side udarbejdede dengang, den er jo ekstremt mangelfuld. Okay. Vi går videre, og vi har et klip mere, kommer her. Traditionelt så har en grønlandsk politiker, og specielt en grønlandsk folketingspolitiker, været en, som skulle tale den danske stat imod, som skulle ned og se, hvor mange ting man kan hive hjem til Grønland. Og selvfølgelig skal man kræve sin ret, man skal få de ting hjem til Grønland, man kan. Men jeg vil lige så gerne ned og sige, jamen, hvor kan vi bidrage? Fordi vores nationale stolthed er ligesom med ens personlige stolthed. Den kommer ikke fra de ting, man får, den kommer fra det, man bidrager med. Hvad er det, du vil ned i det danske Folketing og bidrage med helt konkret? En af de ting, som jeg meget gerne vil bidrage med, det er militærtjeneste i Grønland. Som det er nu, så har Danmark militæret i Grønland. De laver blandt andet al vores fiskeriinspektion. Grønlands Kommando er, så vidt jeg ved, cirka 60 personer, der arbejder heroppe med det. Jeg synes, det er absurd, at vi som et land på vej mod selvstændighed ikke påtager os noget af den opgave. Og jeg har sat mig som mål, at jeg vil have halvdelen af styrken besat med grønlænder inden for 10 år. Hvorfor er det, du forklarer lidt her, men kan du sætte lidt flere ord på, hvorfor er det vigtigt at ikke kun måske at forlange, men også at komme ned og bidrage med noget? Jamen, det er simpelthen den her nationale stolthed. Jeg mener, at det er på tide, at vi rejser os op og siger, at altså, vi er på vej mod selvstændighed. Vi er nødt til at tage skeen i vores egen hånd. Vi er nødt til selv at gøre noget. Lige her de sidste par dage, der har vi haft en vis diskussion med IA om, hvorvidt man skulle genforhandle bloktilskuddet. Og der mener jeg, at hvis man gør det, så sætter man sig ned i den stol, hvor man siger, det gik ikke, vi kan altså ikke selv, hjælp os. Når man gør den slags, når man projicerer sådan et billede ned der, så spejler man sig i det selv. Og derfor så begynder man selv at opføre sig på en måde, sådan at man ligesom opfylder det billede, man selv har sat op af sig. Og det synes jeg er forkert. Jeg synes, vi skal sende et billede ud af, at vi er stolt folk, vi kan selv, vi vil selv, og vi gør noget selv. Hvordan vil du gøre det? Først og fremmest ved at starte med militærtjenesten. Fordi det er et godt sted, hvor folk personligt på deres egen krop kan gøre en indsats og gøre en forskel for det land, de tilhører. Meget fint. Vi har et klip mere. Kommer her. Исумақарсиманги виккалуарпуана минеқ политиккимут аппакаатиссаллуга. Кисианни калааллааннеқимаққаннеқ флугтен fra Grønland такунгакку мисигисимавунга аллангуеқатаарусуллунга никиситсеқатаарусуллунгат. Du vil ændre nogle vilkår. Det kræver lige, at jeg også siger, at det ikke kun er din mærkesag, det her. Det handler også noget om, hvorfor du er gået ind i politik. Men du vil ændre nogle vilkår. Er det ikke primært en opgave her i landet? Nej. Folketingsarbejdet har også indflydelse på det vilkår, man har på Grønland. Vi har stadigvæk nogle sagsområder, retsvæsenet, politivæsenet, som staten har ansvaret for. Og det har stor indvirkning på befolkningen her i Grønland. Så det... Du fremhæver også, at du er en erfaren og en moden politiker, og det er en fordel for dig. Hvorfor er det en fordel? Det er en fordel, fordi når man som ny tager det et stykke tid, før man sætter sig helt ind i tingene. Selvfølgelig, folketingsarbejdet, det er jo et helt nyt. Ikke også? Der skal alle lige sætte sig ind i, hvad det vil sige at være folketingsmedlem. Okay. Vi har et klip mere. Det kommer her. Qulakkissuut folketingimi ангерлаассорсиннаасатта питтаасиутиллуги ангерлаассорнissaat folketingimi suliassialangivaat suliassаарfit ангерлаассунгассатта питтаасиунissaat qulakkissallungu tassan qallana alakkersuisuit eqqummaaruffigineqartariaqarpu. Du vil gerne holde den danske regering i ørerne, og det er der jo, som vi har været inde på, sikkert god grund til. Hvordan vil du gøre det? Man skal selvfølgelig... Det første arbejde, vi står i, at vi vil stille krav om, at der skal nedsættes en uvildig ekspertgruppe, som skal vurdere, hvordan det står til med de sagsområder, vi i henhold til selvstyreaftalen kan hjemtage. Og ud fra det, der skal arbejdes og påbegyndes. Og jeg vil starte med at sige, at sådan som de andre partier har antydet, en hjemtagelse af sagsområder er ikke noget, der besluttes af Grønlands folketingsmedlemmer. Det er Inatsisartut, der skal beslutte, hvorvidt
og hvornår vi skal hjemtage nogle sagsområder. Folketingsmedlemmernes opgave bliver at varetage Grønlands interesser nede i Folketinget, når det er den danske stat, der varetager disse områder. Og man skal stille krav til den danske stat. Vi har i tidernes løb hjemtaget nogle områder, som var direkte sagt udsultet. For eksempel sundhedsvæsenet. Vi hjemtog det i 92, og siden da, der har der i en lang årrække været et stort arbejde med at få løst problemerne nede i sundhedsvæsenet. Og den situation skal vi ikke ende i igen. Og det kan kun ske ved at have nogle folketingspolitikere, der netop sikrer, at den danske stat både investerer, men vedvarende holder sagsområderne up to date. Hvilket område bliver det næste, der skal hjemtages? Det er Inatsisartut, der skal beslutte det. Men fra demokraterne, der har vi en holdning om, at det skal ikke give mening at hjemtage et område. Det skal ikke være et mål i sig selv at hjemtage et område. Vi skal hjemtage områder, hvis vi kan se, at der er et potentiale i vores samfundsudvikling. Lige nu, der vil der kunne være mening i at hjemtage fødevare- og veterinærområdet, fordi en del af den danske lovgivning sætter grænser for, hvorvidt vi kan eksportere til selv vores egen hjemmemarkeder. Og et andet område, det er udlændingeområdet og grænsekontrollen. Eller om kort tid, der risikerer vi at stå i en situation, hvor vi kommer til at mangle arbejdskraft inden for de nye væksterhverv, det vil sige olie og mineraler. Og hvis vi når så langt, så skal vi selv kunne bestemme, hvilken lovgivning der skal være inden for området. Det skal ikke være den danske stat, måske med støtte fra Dansk Folkeparti, der definerer, hvilke spilleregler vi skal spille for. Men hvordan vil du gøde, kan man sige, jorden i det danske Folketing for at lave nogle gode up-to-date overtagelser? Der skal man netop tage sit arbejde seriøst, og der går det ikke, at vi har nogle folketingsmedlemmer, der rejser frem og tilbage, og måske har et andet arbejde ved siden af. Vi skal have nogle folketingsmedlemmer, der er dernede sådan set hver dag og kan se, hvilke muligheder der dukker op af og til. Og vi ved, at os, der følger med i politik og er en del af politik, at politikens landskab, det er, at der dukker nogle muligheder op af og til. Af og til nogle muligheder, som man ikke havde regnet med, og der er det nødvendigt, at man kan se de der muligheder, og er i stand til at frit at kunne forhandle sig til rette. Michael Rosing, det som Niels siger her, det er noget af det, der har, hvad kan man sige, går igen i mange af partiernes valgkampe. Vi skal ned, og vi skal holde øje med det, specielt de områder, der ikke er blevet overtaget endnu. Kan du ikke prøve lige at skitsere for mig, hvor er den grundlæggende forskel mellem det, I egentlig siger, eller det, I vil gøre, og så det Siumut, IA eller Atassut vil gøre? Den grundlæggende forskel ligger nok i ideen om, hvorvidt vi overhovedet skal hjemtage ting. Det der, vi har den meget tydelige holdning, at vi vil ikke hjemtage ting bare for at hjemtage dem, fordi det bliver tomme symboler. Det bliver symbolpolitik, hvor man har en eller anden fornemmelse af, at Grønland får det meget bedre. Vi får det meget bedre som mennesker, når vi hjemtager de her ting, så det ikke længere styres af den danske stat. Det er en anden holdning, der ligger til grund. Plus den her, hvor jeg altid siger, at man skal altid starte med at se, hvad man kan gøre selv. For eksempel har der været en masse sager omkring udsatte hjemløse grønlændere i Danmark. I stedet for at læne sig tilbage og vente på, at den danske stat gør noget, så burde man tage nogle af vores dygtige sociale medarbejdere og sende dem derned på skift. Så kunne de måske lære noget hinanden. Hvor ser du den grundlæggende forskel på dig og de andre kandidater? Jamen altså, jeg vil bare lige supplere det, Michael siger med, at det er også demokraternes holdning, at vi skal jo have en selvbærende nationaløkonomi, før vi skal tale om at tage flere områder hjem. Det koster at drive de her områder, og hvis vi tager områder hjem bare for at tage dem hjem, jamen så skal vi jo spare et andet sted, og vi skal i forvejen spare i den situation, vi har stillet os selv i nu, som jo der også har været taget hul på her i valgdebatten. Da man under selvstyrevalget fastlåste bloktilskuddet, og det bakkede de fleste grønlandske partier op om. Demokraterne råbte vagt i gevær, og nu banker realiteterne på døren. Nu skal der spares hver eneste år, så krymper vores bloktilskud. Og indtil at vi finder en anden måde at tjene nogle penge på selv, så vil det fortsætte på den måde. Og derfor så synes jeg, at
det er vigtigt at slå fast, at demokraterne går ind for, at vi skal først have en forsvarlig økonomisk politik, før vi skal snakke om at hjemtage områder. Altså det skal jo ikke være dit barns daginstitution, vi sparer på. Man vil have selvstændighed i det selvstændighed af penge værd, eller hvad? Er det sådan, det skal forstås? Det skal du lige sige igen. At man skal have selvstændighed, når selvstændighed er nogle penge værd, altså hvor man kan se, der er et overskud i det på en eller anden måde? Nej, bestemt ikke. Vi skal bare udvikle vores selvstændighed med ansvar. Altså det nytter jo ikke noget, altså som vi siger for demokraterne, vi arbejder for grønlandsk selvstændighed, men det er jo urealistisk, at vi skal gå hen og blive selvstændige i morgen. Altså så vil vi jo gå konkurs i overmorgen. Der skal jo ligesom være en fornuft i tingene. Fint. Ane Lone, hvorfor skal vælgerne stemme på dig? Jeg synes, de skal stemme på mig, fordi som sagt, jeg er moden, jeg er ansvarsbevidst, og jeg er arbejdsom, stræbsom, resultatorienteret politiker. Du sidder også i kommunalbestyrelsen. Er det, kan jeg forstå, et mandat, du vil holde fast i, samtidig med, at du vil sidde i Folketinget? Er det rigtigt forstået? Vi skal også huske på, kommunalbestyrelsesembedet, det er jo ikke et fuldtidsjob. Det er man har et fuldtidsjob ved siden af kommunalbestyrelsesembedet. Og i vores forretningsorden, der giver det plads til, at man kan være med til møderne per telefon. Og vores møder er 6 årlige møder, og det er ikke dagvis. Vil du være en god repræsentant for Grønland i Folketinget? Det mener jeg selvfølgelig. Og det korte svar er selvfølgelig ja. Og hvorfor? Jeg har efterhånden opbygget en politisk erfaring, og jeg ved, hvad politik går ud på, og jeg har nogle politiske målsætninger, selvfølgelig sammen med mine medkandidater. Og jeg føler, at jeg har den rette alder og opbakning i min familie. Så. Du har en plads i Inatsisartut, men jeg kan forstå, at den vil du godt fralægge dig, hvis du får en plads i Folketinget. Er det ikke rigtigt forstået? Det er nemlig korrekt. Jeg anser det ikke som troværdigt, hvis jeg på stående fod siger, at jeg sagtens kan varetage begge jobs fra starten af. Folketingsarbejdet, der ligger en del udfordringer, altså politiske udfordringer, som kræver en helhjertet indsats. Og der går det ikke, at man siger, at man kan varetage et stort arbejde, som det at være medlem af Inatsisartut og det at være medlem af Folketinget. Vores politiske udfordringer, som skal varetages, kræver en helhjertet indsats. Og jeg ved ikke, om det bliver for resten af valgperioden eller ej, men et er sikkert, så længe det kræves, det vil sige skabe sig et netværk, komme ind i den daglige rytme osv., der vil jeg bruge alle mine kræfter dernede. Hvorfor synes du, at folk skal stemme på dig eller demokraterne? Jeg synes, at folk skal stemme på mig, fordi at nu har vi i 10 år haft IA og Siumut siddende på taburetterne nede i Folketinget, og vi har set lidt det samme arbejdstype gennem de 10 år. Nu har vi lige fået selvstyre, og udover det, så befinder Grønland sig i et utroligt spændende øjeblik, hvor der sker mange ting heroppe. Det synes jeg skal følges op med nye tankegange nede i Folketinget. For mit dagjob som arkitekt, så oplever jeg, hvordan der ude i verden dagligt er spændende store projekter omkring Grønland. Projekter, vi ingenting aner om heroppe. Og det er ikke kun mig som borger. Jeg kan ringe til min partiformand, der sidder i Naalakkersuisut, som ikke engang er oplyst omkring de her ting. Det er sådan nogle ting, jeg synes, vores folketingsmedlemmer skal gøre noget lobbyarbejde for at være mere fokuseret på. Og det er nu, de ting sker. Det er nu, vi skal få noget ud af dem. Hvad kan du, som de andre ikke kan her? Jeg skal tænke på, at jeg voksede op både i Danmark og i Grønland. Jeg har boet 7-8 år i Danmark. Jeg har boet i USA. Det betyder, at jeg er lidt mere flerkulturel, end de andre er. Og det betyder, at jeg har det måske nemmere ved at tale med folk fra forskellige steder. Udover det, så har jeg i lighed med flere af de andre en akademisk uddannelse, ligesom en stor del af folketingspolitikerne har. Min er i biologi og matematik. Det gør, at jeg kan tale med autoritet, når det gælder ting som får I det mandat? Selvfølgelig. Vi har et godt politisk program, som vi tror på, som er bedre end de andre. Og den model, vi har sat op for at nå de resultater, den er bedre end de andre. De andre, de har deponeret deres stemme til enten et parti, en blok eller en gruppe. Vi vil stå frie, og vi vil til hver en tid søge den bedste mulighed for Grønland. Til gavn for vælgerne i Grønland. Det bliver det sidste ord. Tak fordi I kom. Også tak til jer seere, fordi I kiggede med. Vi er tilbage igen i morgen, hvor Siumut kommer herind. Indtil da, ha' det godt.